Bornholm! Hvor det ligger. Brænder jeg? De brænder faktisk. Smil lige. Hvorhenne? Jamen, vi kan ikke finde nogen. I orden. Godnat fra dag 1. Ja, godnat. Ej, der er min børn talks for med der. Stop, hvor det er frækt. Stop, hold op, hvor det er frækt. Jeg har aldrig set en svane over her. Ja. Heller ikke blæst i noget på det. Det er langt væk. Jeg er sikker på, at det er vigtigt, jeg Vi har fået den grotte. Ja, Cheers. Jeg har været. Okay, han hopper. Jeg er bange for det. Ej, jeg tager. Ej. Kom. Hvorfor laver jeg noget? jeg skal tage de kamera tilbage. Nej, gå til mig. Du står bare og kigger lidt. Det er for sindssygt. Hvad drikker Møller? Jeg drikker øller. Ja, det gør han. Nu kører den. Nu kører den. Der får det sindssygt. Den gør. De skal op og imponere nu. Der er simpelthen alle mountain lines, de er kommet op. Hvor er held? Hvor er held? Nu går vi herind i skoven. Vi skal nå til et lille vandfald. Danmarks største. Danmarks største. Det smager faktisk lidt sjovt. Det gør det. Hvem fanden skal du sige ham der? Namme. Ja. Hvad laver Mark? Oho. Wup, wup. Skal du have galakkokola? Man må godt lave sig helt meget. Og så skal du se min fars. Det var en rund næse, jeg har sådan en heksenæse. Ja. Så skal jeg bare kameraet ikke sådan fedtet nu, du har lige rørt med 5 forskellige næser. Jo. Det er koldt! Jeg kan ikke være lidt godt af det.
Aften nummer 3, og vi ligger her. Vi er meget moody, for vi skal op klokken 5 i morgen, fordi vi skal tidligere sted. Godmorgen herfra. Godmorgen. Vi er friske her. Ej, kæft, det kører, mand.